Aaron Antonowski, professor i medicinsk sociologi. Han taler om følelsen af sammenhæng, som kan danne grundlag for sundhed. Antonowski taler om 3 læreprocesser, der danner grundlag for denne følelse. For at børn kan føle begribelighed, skal der være forudsigelighed i deres liv. Omsorg fra pædagogen og rutiner er vigtige elementer. For at børn kan føle håndterbarhed, er det vigtigt, at de krav, der stilles til dem, ikke altid overstiger deres ressourcer. Belastningsbalancen skal altså være passende for det enkelte barn. Og endelig, for at føle meningsfuldhed, er det vigtigt, at barnet er medbestemmende i beslutninger og problemløsninger. Her ser vi en kvinde, der er faldet i floden. Det kunne være, fordi hun er blevet ramt af sygdommen. Lægen står på bredden og kaster behandling ned til hende i form af medicin. Hvorefter redder hende op af floden, og hun bliver rask igen. En myndighedsperson ser lægen redde folk op af floden og begynder at undre sig og stille spørgsmålstegn ved, hvorfor de egentlig bliver ved med at falde i. Han ser lægen som pengegris. Myndighedspersonen vil finde årsagen, så han kan finde forebyggende midler for at forhindre, at så mange mennesker hele tiden falder i floden. Han opdager, at der er 2 hovedårsager, livsstil og levevilkår. Ved livsstil springer folk selv i floden ved blandt andet at ryge, kan det føre til sygdom. Levevilkårene kan fx være en virus, der skubber folk i floden. Her betyder sundhed altså fravær af sygdom. I floden er man ramt af sygdom, på bredden er man rask. I Antonowskis version af flodmetaforen ser vi, at mennesker lever deres liv i floden. Vi møder gennem hele livet forskellige stressorer. Hvordan vi håndterer disse kan give spændinger. Vi håndterer stressorerne forskelligt fra menneske til menneske. Har man en svag følelse af sammenhæng, kan man blive ramt af diffuse følelser som angst eller fortvivlelse, og måske blive handlingslammet. Stressorerne er altså bare en del af flodens strøm, og det handler om at lære at svømme, frem for at blive reddet op. Her kommer et barn og en forælder i floden på vej hen til børnehaven. Afleveringssituationen er, at de skal forbi stressoren, der i dette tilfælde er, at barnet skal afleveres og sige farvel. Barnet har en stærk følelse af sammenhæng, så det påvirker ikke barnet meget og skaber kun få spændinger, der hurtigt forsvinder. Barnet siger farvel og går selv glad ind til pædagogen, og pædagogen tager imod. Her ser vi en forælder og barn. Barnet skal afleveres på stuen og har en stærk følelse af sammenhæng. Barnet og pædagogen hilser på hinanden. Barnet er tryg og går selv videre ind på stuen og finder noget at lege med. Her ser vi et andet barn og en forælder i floden. Barnet har en svag følelse af sammenhæng. Da de kommer til stressoren, oplever barnet spænding. Barnet bliver utryg og har brug for støtte fra pædagogen til at komme forbi stressoren og ind på stuen. Støtte fra pædagogen får barnets spændinger til at forsvinde, og de kan vinke farvel. Her ser vi en forælder og barn. De er begge utrygge ved aflevering. Barnet har svært ved at blive afleveret. Det virker kaotisk, og barnet er ikke tryg ved at gå ind til stuen selv. Barnet har en svag følelse af begribelighed, og pædagogen møder ikke barnet. Her ser vi en stue, hvor børnene har nemmere ved at blive afleveret, og de føler en stærk følelse af sammenhæng. Dette opstår, fordi pædagogen på forhånd har tænkt i læreprocesserne i forhold til forudsigelighed, belastningsbalance og deltagelse ved at sætte små legestationer frem. Det sidste barn, som har en mindre følelse af sammenhæng, bliver hjulpet af pædagogen. Barnet bliver ført over til legestationerne og får derved en følelse af begribelighed, håndterbarhed og meningsfuldhed, da situationen bliver velkendt, tryg og overskuelig. I institutionen har vi som pædagoger stor indflydelse på, i hvilken udstrækning børnene får understøttet eller undergravet følelsen af begribelighed, håndterbarhed og meningsfuldhed. Derfor er det vigtigt, at pædagoger arbejder aktivt med læreprocesserne. Ifølge Antonowski kan følelsen af sammenhæng påvirke sundhedsadfærden hos den enkelte. WHO beskriver sundhed som sundhed er en tilstand af fysisk, mentalt og socialt velvære, og ikke blot fravær af sygdom, smerte eller andre skavanker. I arbejdet med Antonowskis følelse af sammenhæng bevæger vi os i de mentale processer, og med udgangspunkt i sundhedstrekanten ved vi, at der er en gensidig og unægtelig sammenhæng. En direkte og indirekte indvirkning, hvor det sociale, mentale
og fysiske helbred påvirker hinanden.